Velkommen. Så kører kameraet klokken 10 søndag aften. Jeg vil lave den der video. Tak for den uge, jeg plejer at lave. Jeg tror ikke, man kan se så meget. Klokken 10. Jeg vil gå ud i køkkenet og tage et glas cola. Det kan da være, der kommer en video senere, når jeg nu skal kigge Netflix. Lad os slutte af en uge af med en dejlig glas cola her. Det kan godt være, at jeg skulle til at begynde at drikke igen, og der skulle ske noget. Og altså, hvis jeg drikker mig fuld en enkelt gang, så tror jeg, det er virkelig jordens undergang. Jeg fylder en 55 år i næste måned. Jeg gør det altså ikke næste måned. Det tror jeg ikke var en god idé. Altså også starten af vinter. Jeg kan ikke sidde og drikke udenfor. Det er meget hammerligt koldt. Jeg skal heller ikke ned til Lyngby og sidde og drikke. På et eller andet så bliver jeg nærmest smidt ud. Der er ikke rigtig noget at være sus i Lyngby mere, tror jeg. Og den der postpoppen, som lukkede kl. 12, den er jo lukket flere år siden, ja. Der ligger vist noget spisesteder der. Der laver alt muligt, som kyllinger, og der laver sådan madsted. Sådan nogle steder skulle jeg også tage hen og besøge. Der er masser af nye steder nu. Jeg har masser af steder, jeg aldrig har været i Lyngby. Der er også en Meyers luksuspizza-restaurant, jeg har aldrig været. Der er sådan nogle luksuspizzaer. Så med det der med at tage ned til Lyngby og drikke en ordentlig kæp i øret og gå rundt. Det ved jeg ikke rigtigt. Så skal det være en fri lørdag, så jeg har ikke fødselsdag en fredag eller lørdag. Så jeg tror man bare vente. Jeg har lidt ekstra penge til november. Jeg synes bare, jeg skulle gemme de penge, fordi så kan jeg også betale mine regninger til december. Og så 1. februar er jeg færdig med at betale de to kameraer her. Så kan jeg da i hvert fald betale til december og januar. Og så har jeg 200 kroner ekstra til marts. Ja, 100 kroner ekstra til februar i min pension. Og så har jeg 200 x endnu en gang mere til 1. marts. Fordi de her kameraer, så er der gået 30 måneder her. Og så lige hvis min kasker lige kan falde 200 kroner, så har jeg 500 kroner mere, 500-600 kroner mere fra april af. Så jeg tror vi venter til det. Jeg tror vi venter til foråret næste år, og lige kigger på det der med druk. Jeg tror bare vi lige kører vinteren igennem her. Alkoholfri, og så må jeg bare ligge og kloge Netflix og drikke cola og sådan noget. Det bliver lidt kedeligt, det gør det. Jeg må ligge og kloge Netflix de næste 5 måneder. November, december, januar. Februar, marts. Jamen så er det også forår igen. Det er bare 5 måneder, jeg skal kloge her. Så det gør jeg vel bare. Så kommer nok en masse videoer, hvor jeg kigger på Netflix.